Vi skal spille Jeg har aldrig mad. Her er endnu tændt kamera. Vi skal drikke små sure, og jeg har faktisk plads, det er kun for voksne. Reglerne er med, at vi drikker det, hvad vi har gjort. Nej, hvor skal du hen? Jeg skulle lige fange min kat. Look at me. Sorry. Spillet starter nu. Sådan lige nu. Ja, lige nu. Jeg har aldrig set Paris Hilton 60. Er der en? Ja, det ser jeg da. Nå, nej. Det skal da jo ses nu næste gang, vi skal spille. Ja. Hej Lise. Jeg har aldrig snakket i mobil under sex. Nej, det bliver ikke kedeligt spil. Jeg beklager den dårlige forbindelse. Hej. Du er stejl. Jeg har aldrig løjet i det her spil. Skål! Jeg har aldrig løjet. Jeg lyver aldrig. Nej, men i det her spil her. I det her spil lige nu? Ja. Og det, jeg aldrig har gjort, det betyder det, du har gjort. For eksempel, jeg har aldrig løjet i det her spil, så betyder det, du har ikke gjort det. Men det forstår jeg ikke. Nej, jeg fejler her. Det er med, hvad man har gjort. Jeg har ikke løjet i det her spil. Snakker du dansk til mig? Jeg har aldrig været under tøflen i et forhold. Jeg har aldrig været under trøflen, eller hvad siger du? Trøflen er det kvinden, den store kvinde i forholdet, man ligger under. Okay. Under tøflen, den der bliver den, sådan, der ikke bestemmer, hvad der sker i forholdet. Sådan. Det kan vel egentlig godt være det, jeg har med min kæreste, at hun altid bestemmer, hvad vi skal. Altså, Lise, hvis du ser med her, det gør du nok ikke, fordi der er ikke nogen, der har abonneret på den her kanal. Niks. Nej, ved du hvad? Nej. Vi kommer godt ud af det med hinanden, synes jeg. Så det er... Ja, det er sådan 50-50, synes jeg. Jeg har aldrig brugt en dildo. Altså, jeg har brugt dem som prop i mine videoer. Jeg har aldrig brugt en dildo, så jeg tror godt, du kan drikke på det. Altså, en dildo. Når de skriver brugt, så er det ligesom enten, at man har haft den op i røven eller en vagina. Man kan også bare sige, at du har brugt den som en... Jeg har stået med den i hånden. Drik. Det var ikke en dildo, det var en oppustelig en. Stadigvæk. Det tælles. Tag et shot. Måske I får lov at se Lord the Christian drik. Hvor mange procent er der i? 16,4. Er det mange? Nej, ikke i forhold til det shots. Normalt, når du tager, så er det 10% i hver shot. I'm dying. Hey. I'm dying. Help me. Help! Jeg har aldrig givet mit telefonnummer ud til nogen, jeg kun har snakket med under en minut. Jo. Så det var faktisk bare fint. Det var inde på Rock Nielsen, hvor vi faktisk sådan... Skål! Hvad sagde den? Det er bare fordi, jeg ikke laver noget i mit liv. Det er fordi, han ikke har noget liv. Boogie night. Na na na. Na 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 na. Dance with the boogie. Jeg har aldrig givet min kønsdel kælenavn. Nej, det har jeg ikke. Nej, det har jeg heller ikke. Så nok jeg kender nogen, der har gjort det. Jeg ved ikke, hvor jeg vender med. Jeg har Bill Gates for eksempel. Microsoft. Jeg har aldrig slugt. Heyo! Jeg har lige slugt en liv. Jeg tror ikke, det er den slugt, de mener. It's the otherwise stuff. Nå! Mælk. Jeg har aldrig været særlig pjattet med bacon. Fælles skål! Are you ready, Eddie? I'm gonna die. Alright. Som jeg sagt, det er for voksne. Ja, jeg prøver. Jeg har aldrig været i tv. Det har jeg en gang. Men så var jeg yngre. Kender du Deal or No Deal? Ja. Jeg var oppe i publikum. Ja. Det er altid sådan nogle prøver for at tage det kvæg. Jeg har aldrig slettet nogens kommentarer på en af mine Facebook. For helvede! Ja, det har jeg. Det er fordi, der er så fucking mange idioter på Facebook, mand. Jeg har slettet én gang, hvor min snor skrev Mapuche til mig. Hvor han skrev Mabu til dig? Mapuche. Nå, Mapu. Hvis min far han kommer ind nu. Hvad satan drikker du? Ej, jeg vil være med. I'm gonna die right here. What? Jeg har aldrig dyppet nogens hænder i varmt vand, mens de sov, for at de skulle tisse i sengen. What the fuck? Jeg har aldrig overvejet at lægge an på mine læger for at få en bedre karakter. Jeg har en kammerat, der har faktisk gjort, at jeg fik en bedre karakter. Ja, det var interessant at få at vide. Hvad fanden? Squeezer! Er du stadig der? Jeg
Hun er lige her. Jeg tror, hun forladt dig på længst. Nej, hun kan godt lide mig. Jeg har aldrig hørt en af mine søskende have sex. Hvis jeg hørte min lillebror have sex, Så bliver du sur, fordi så var det sex før dig. Nej, dog ikke. Altså, det ville bare være weird, fordi han er sådan en nørd. En computernørd. Så ved man altid, de går med fingrene. Kasper! Get in there, boy. Jeg har aldrig brækket mig ud over en anden person. Fuck. Pis. Ja, det har jeg. Jeg kan huske... jeg kan ikke huske historien, men Anders har fortalt mig det. Det var fordi, at jeg var kommet hjem efter jeg havde været i byen, og så mindes jeg, at jeg havde lagt mig ind i min seng for at sove, men så havde jeg åbenbart lagt mig ind i stuen ved siden af ham for at sove, og så fortæller han mig så, at han havde vågnet op til, at jeg lå og brækkede ham op ad nakken. Så han måtte jo lige tage fat i mit hår sådan her, nu kommer du fandme med, Christian. Så slyngte han mit hoved ned i toilettet. Kunne ikke finde en spand eller noget? Nej. Og så kunne jeg lige stå og brække dernede. Kan du så blive færdig, Christian? Og så var det ind i sengen bagefter, og så lagde han sig sikkert ind og sov. Og så vågnede jeg op og tænkte, jeg havde jo lagt mig ind i sengen for at sove sidste aften. Jeg vidste jo slet ikke, at jeg var gået ind i stuen før. Prøv lige at se der. Det lugter ulækker. Ja, det betyder shut. Ja, nå ja. Jeg troede lige, jeg kunne snakke udenom. Fandme snøje. Selvom jeg har aldrig haft ynkelkæppen fremme på arbejde. Har du nogensinde haft pækken fremme på arbejde? Nej. Squeeze, er du med til at tage det sidste shot? Men så sødt. Hun kommer her. Prøv at se. Shit. Lige ned i dibben. Vi ses efter shot. Vi ses. Ha' det godt. Like, subscribe og del med dem, du kan lide, ikke kan lide, familie, venner og... Din bedste mor! See ya! Hej! Just before you go, you're a dipshit. Nu skal jeg slukke kameraet. Jeg gider ikke at gå hele vejen. Der er fucking 2 meter.